Hjertelig velkommen her til Kunstnergården. Det er mig, der er guide her. Mit navn det er Rune Glyholt. Jeg har kendt stedet her for 72 af, og kom her meget, mens Lars Saltoft og Ellen boede her. De døde desværre i 99. Nu har jeg taget hånd om det sammen med en flok lokale mennesker og skabt en fond til at bevare stedet. Vi har nu i dag en flok mennesker, som er lige så entusiastiske som jeg er med at bevare stedet, og har mange gode idéer til udstillinger og foredrag og musik, som nu kan foregå i gårdens stuehus, som bliver indrettet til det formål. Så vi har flere ting at byde på. Altså jeg har stor lidenskab for stedet. Det er min passion, det her. Og jeg er så guide og viser rundt på samlingen, hvor jeg kender mange af anekdoterne fra Lars' tid. Og de er meget sjove, og det er meget samfundsrevsende. Meget af det også. Han har lavet mange reliefer, som relaterer til den politiske side af samfundet, også globalt. Og personrevser har han også været. Det er der også mange af tingene, som udtrykker. De historier, jeg fortæller her, for jeg kender dem. Jeg kan se Lars for mig, når jeg fortæller dem. Jeg føler nogle gange, jeg er ham det. Og det er noget mærkeligt noget. Jeg kommer også til at ændre stemmeleje nogle gange, hvor jeg må tage mig i og lige blive mig selv igen. Men det er jo nok den videnskab, jeg har fået af stedet, og fordi jeg kender de mennesker og de historier helt ind under huden. Så jeg kan simpelthen ikke lade være. Jeg kommer hen i en anden verden, når jeg viser rundt.